Hej og velkommen til verdens bedste and. I dag skal vi lege med kål. Rødkål er en vigtig bestanddel i en hver anden ret, i hvert fald til jul. I dag prøver vi at bytte lidt om på det, så i dag gør vi kålen til det vigtigste. Vi skal lave kåldolmer med and i. Kom med, så skal jeg vise jer, hvordan vi gør. Vi starter med at koge et helt rødkålshoved. Pas nu på, det giver simpelthen så meget blå væske, og det vil være tosset at stå i en hvid bluse, forholdsvis ny, og lave det her. Det kan godt gå galt. Når vi har fået de hele kålblade af, så pakker vi et stykke andebryst eller andelår, som vi lige har brunet af ind, sammen med lidt forårsløg, lidt gulerod, et lille stykke sviske og selvfølgelig lidt røget andebryst i stedet for bacon. Tingene pakker vi ind, binder sammen med noget snor og får nogle fine små rødkålspakker. Dem tager vi så herover, hvor vi putter dem ned i en kogelag og giver dem en halv til en hel time. Kogelagen består af noget hønsefar, hvor vi har puttet noget portvin i. Vi har laurbærblade og helt peber. Vi har nelliker i, og vi har kardemomme i. Når nu det har stået der og hygget sig i en times tid, læg mærke til, hvor dejligt der kommer til at dufte af jul imens. Når nu det er færdigt med det, så tager vi det op, køler det en lille smule, og så vakuumpakker vi det. Når nu vi har vakuumpakket sådan 6-8 kåldolmer i en vakuumpose, så putter vi dem ned i sous vide og giver det små 5 timer ved 62 grader. Og så tager vi det op og arbejder videre med det. Jeg glæder mig til, at vi ses igen. God jul!